Yes, god torsdag. Så er jeg kommet i bad. Blevet barberet. Tænk på, at det kunne være en god dag at lige komme i bad og blive barberet inden hedebølgen. Jeg skal lige have mine briller på her. Så, der er jo sommer. Der er jo sommer i Danmark, og det er jo meget normalt, der er perioder, der er sådan lidt ekstra varmt. Jo. Altså, fordi der er 27-28 grader, og det er jo ikke i forhold til andre steder i verden, det er jo ikke særlig varmt. Jo. Og mange steder i Asien, der er langt over 30 grader også. Helt op til 40 grader. Så fordi der er 28 grader, det er jo ikke noget som helt vildt. Jo. Men der bor jeg jo i Skandinavien. Jeg har kun sovet 5 timer nat, fordi jeg har masser af farming simulator video, jeg skulle uploade. Så jeg vil spille Farming Simulator senere i dag på dansk. Også på engelsk og sådan noget, men jeg har også stadig ondt i ryggen og sådan noget. Nu er den ved at være 10. Jeg ligger og ser Farming Simulator video. Jeg tænkte på at cykle til Lidl og lige købe noget mere af de der Cola Lime. Jeg har lavet sådan nogle flaskeposer. Jeg har vist en flaskebon tilbage på 27. Jeg har glemt derinde. Så jeg kunne godt lave sådan en ja, det har jeg 27. Godt lave sådan en lille tur, hvor jeg ikke skal bruge nogen penge. Der er ikke nogen, jo, jeg har 4,5 min på. Så, men nu er så også kommet midt igennem måneden. Så det er sådan en dag, jeg må tage slap lidt af. Og så sådan en ældre mand. Så det er fint nok, at jeg forsøger at hygge mig med det der farming simulator. Men du skal jo ikke tage fuldkommen overhold, jo. Sådan at jeg ikke får sovet, og jeg sidder og oplever 40 videoer om dagen og sådan noget. Der skal man en tom flaske mere. Der er noget flaskepose. Faktisk nøjes med en pose. Så se, der er godt cykel til lige i gøl, og så køb tre af de der. Tre af de kugler. Der har ikke været nogen af de der flade brød til 9 kroner lang tid. Altså, jeg vil koge nogle ris og luge de der 4 frikadeller og resten af det der bonnetsov. Jeg skal tilbage til min egen diæt der på et tidspunkt, så man må stoppe med slik og chips. Det må så være forbudt nu. Så skal vi tilbage til min diæt og sådan noget. Jeg må stoppe det der slik og chips. Jeg har simpelthen taget langt over 10 kilo på vægte. Så, men de kom godt igennem dagen. Jeg kom snart helt ind igennem juni, så er der noget så langt.